Min søster skal snart konfirmeres, så derfor var jeg i weekenden taget hjem til min far for at øve noget makeup. Så jeg havde taget en masse forskellige måder, som vi skulle prøve for at se, hvad for noget makeup hun skal have på sin store dag. Vi prøvede to forskellige makeup looks, og I kommer til at se den ene her, og også alle de produkter, vi har prøvet. Vi skulle nemlig prøve lidt forskellige produkter af og nogle forskellige farver for at se, hvad der matcher hende bedst, og hvordan de her produkter ligger på hendes hud, da det jo er meget forskelligt fra person til person. Det vi faktisk havde sværest ved at finde ud af, det var hvilken foundation hun skulle have på. Men fordi vi prøvede lidt forskelligt, så fandt vi altså frem til, hvad der var perfekt for hende. Så havde jeg også taget nogle produkter med, som jeg sagde, hun bare skulle bruge. For eksempel den her puder. Det er sådan en, der giver dit ansigt noget glød, så det ser lidt mere naturligt ud. Og så er det så pænt på billeder også, og der kommer til at blive taget rigtig mange, når man bliver konfirmeret. Øjnene var også noget, vi rettede på senere hen, så det vi også rigtig glade for, at vi lige fik prøvet af. Så efter vi har siddet med makeupen i noget tid, fandt vi altså frem til, hvad der fungerer godt for hende, og hvad hun skal have på sin store dag, og prøv lige at se, hvor smuk hun er. Jeg glæder mig rigtig meget til at se makeup-looket på dagen, og det kommer jeg selvfølgelig også til at vise til jer.